ikke rigtigt kan løbe Nej, spillet. jeg undrer mig over, at han kunne falde over det der, hvis man hører, at han løber mod det andet sejl, og så lige spontant bliver han bare stille i bud, så ved man bare, at han begynder at læse i modsatte retning eller noget. Ja, det er nok. Det er fordi, at ham fra vores hold, han har regnet med, at han løb langt nok til, at lyden ville være fadet væk. Det kunne godt være. Jeg synes bare ikke, han løb langt nok, men det kan godt være, han har gjort det. Tror, det har været omkring grænsen, i hvert fald. Let's go. Крок, let's go, крок. Вена, вена, крок, в вену. Han kom til at teamkill. Yep. Kof, kæft hvor jeg er glad for min mute-knap, de brøler bare ind i mikrofonen. Fucking jeg skulle nu bare klikke på den, så jeg rent skulle høre fodtrin.